Det næste kommando, jeg vil fortælle om, det er den, der hedder tilfældig element. Tilfældig element, det kan man kalde lidt at fylde noget i posen, tilfældighed. Altså jeg putter nogle tilfældige elementer ned i en pose, og så trækker GeoGebra et af de elementer ud. Det giver en mulighed for at lave nogle skæve fordelinger af sandsynligheder. For eksempel så kunne jeg lægge en masse etter og toer ned i min pose. Og ved at slette her, så kan jeg begynde at putte i. Og den måde, man gør det på, det er faktisk bare, man begynder at skrive og adskiller et komma. Lad os sige, at jeg putter 5 ettaller i og et total i min pose her. Nu ligger der altså 1, 2, 3, 4, 5, 6 forskellige elementer, og GeoGebra udvælger så et tilfældigt af de elementer hver gang. Og da der er flest ettaller, er der selvfølgelig også størst sandsynlighed for, at det bliver 1. Jeg trykker Enter, og der bliver tilfældigvis 1. Hver gang jeg nu genopfrisker, kan I se en gang imellem bliver det en 2'er, men det er ikke så tit. Det er nok cirka hver 6. gang, hvis teorierne holder. På den måde kan man altså arbejde med nogle skæve sandsynligheder. Man kan desværre ikke skrive rød, blå, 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 gul for eksempel. Der bliver man nødt til at lave det som tal, og hvis man så vil have farver på, så må man oversætte til nogle farver bagefter. Ved at lave tekstbokser, der bliver vist, når man for eksempel får en 1, en 2 eller en 3. At når det er 1, så skriver den gul, og når det er 2, så skriver den blå osv. osv. Men det er et tal, der ligger bagved ved operationen. Det her kan man for eksempel bruge til at lade eleverne lave tilfældige elementposer til hinanden, og så sidde og registrere, altså bytte computer og gå rundt, og så have sådan en liste med elevernes navn på, og selvfølgelig ikke kunne se algebra-vinduet, og så ellers bare lave trækninger, indtil de er sikre på, hvad indholdet af posen er. Man kan sætte nogle grænser på, som at der må kun være 10 ting i posen, eller der skal være præcis 10 ting i posen, eller 5 ting i posen, så eleverne ligesom kender nogle rammer på forhånd.